Hyperstate har hentet musikalske morgenkrydder hos hele Danmarks bager, Kenneth Bager. Og med det siger vi velbekomme til aftenens sidste band, i hvert fald det sidste, som vi transmitterer her i P3. Det er Astral Projection fra Tel Aviv, Israel, som man kunne møde tidligere her i Hyperstate. Lige nu står de på Main Hall på den største scene i Forum og sender live direct til hele Europa.
israelske Astral Projection er med os her i 11. time Hyperstates gigantiske sending ud til hele Europa. Og Nikolaj, du har transmitteret igennem hele aftenen, natten igennem, og du er også med os her i den 11. time. Ja, men jeg må nok indrømme, at jeg er ved at blive lidt blød i makrallen, når man så må sige. Du står nede i forum i Hyperstates koncertsted, kan man sige. Det gør jeg. Hvordan er stemningen nu? Jamen, stemningen er stadigvæk meget, meget fin. Man må sige, at der er blevet tyndet en god del ud. Men altså, hele dansegulvet foran den store scene er stadigvæk fuldstændig op at køre. Og folk danser som en i helvede. Så man må sige, på trods af, at det er 20 minutter før lukketid, så er folk rigtig godt glade stadigvæk. Er det tomme ølkrus eller tomme pilleglas, de står og jogger i? Altså, jeg vil helst vide, at det er tomme ølkrus, men jeg er da bange for, at hvis man skal holde så længe, så må man få hjælp fra et eller andet andet. Hvad med vores håndboldspiller? Er han gået helt ned altså, hjem som bare? Jeg havde det jo sådan lidt på fornemmelsen, ikke? Altså, han gik meget møjsommeligt ud og skifter t-shirts, og meget møjsommeligt gik han ud og skifter strømper. Men altså, jeg kunne godt mærke lidt på ham, at han havde simpelthen ikke kræfterne til det. Han havde kræfter. Altså, kl. 22 satte vi Jannik i gang med at danse en maratondans helt frem til klokken 6. Og han er håndboldspiller på herrelandsholdet og skulle være en af Danmarks allermest fit for fight mænd overhovedet. Hvad er det, Jannik præcis hedder til efternavn? Han hedder Sikker, og nu står der og fortæller mig, at han er ved at give op. Jamen altså, jeg tror, han er long gone. Altså, jeg tror simpelthen, at han, på trods af, at han er 2,07 meter eller sådan noget, så er han simpelthen bukket sammen og kravlet ud af forum, uden at sige det til nogen. Du lyder også, som om du er long gone, Nikolaj. Jamen altså, jeg er da ved at være fuldstændig færdig. Okay, men skal vi så ikke se at få krøllet det sidste vinyl? Jo, det synes jeg i den grad, og så vil jeg sige tak for nu. Skal du til Teknofest i morgen, Nikolaj? Jamen altså, det kunne da godt være, at man skulle nappe en. Det kunne da godt være. Hvis der er nogen, der er ivrige for at gå videre til Teknofest, så kan jeg kun sige stay with P3 her de sidste 20 minutters tid, hvor Astral Projection fra Israel takker af. Og Nikolaj, du takker også af. Det gør jeg. Tak for nu, og på genhør en anden god gang. Kom godt hjem.